Nordby på Samsø ligger Samsø Friskole. Skolen og bygningerne er 100 år gamle, men stadig meget smukke. Men længere henne, der finder vi en virkelig stor øjenbæg. Denne barak er bygget i 1966, og man har regnet med, at den skulle stå i 10 år. Men den har stået 50 år. Og den er virkelig grim. Og den er ikke bare grimt, den er også farligt. Farlig? Ja, den indeholder asbest. Vi har soklen, den er nogle asbestplader, så har vi et asbesttag, og så har vi et loft indenfor, den er også med asbest. Så har vi nogle rådne vinduer. Det må du ikke. Ellers falder de ud. Så er det godt, at vi ikke skal bruge dem mere. Nej, derfor holdt vi os op med at bruge den. Den skal ryddes ned. Fedt, så kan vi smadre den. Nej, det er farligt. Det må I ikke. Fordi der frigives giftige partikler, så det skal gøres fra en professionel firma. Og det er en bekostelig affære. Så derfor har vi brug for din hjælp til at realisere et beløb, der gør, at vi kan få den her grimme og farlige klods væk fra det ellers så smukke Samsø Friskole. Det I kan gøre, det er, at I kan donere penge, både små og store beløb. Og hvad får du ud af det, tænker du? Jo, for 500 kroner, så kan I få en overnatning i de shelters, der kommer her. I skal forestille jer en rigtig smuk naturlegeplads med overdækket båleområde og shelters og klatrestativer. Det bliver så skønt. Og så kan I få en overnatning i shelters, og så kommer der nogle friske skoleelever og serverer morgenmadsbrunch for jer. Og hvis I er så rundhåndet og fyldt med kærlighed, og donerer 1000 kroner til os, så er det shelters og morgenmadsbuffet og tur-retur med Samsø Aarhus Expressen faktisk også oveni. Så hjælp os meget gerne med at gøre Samsø Friskole endnu mere dejligt for de både små og store elever, der går her. Af hjertet tak.